Det står large, men det er en stor en. Altså large og x-large kan godt smule om, det er en stor en. Så det er nok det, hvor jeg har lagt ned. Det er så en large, men altså det er en stor en. Det er en stor en. Det vil jeg godt kunne passe, hvis jeg, ja, det er nærmest passe nu. Jeg kan godt passe den nu også, måske jeg så ikke gøre. Nej, nogen large kan være større end x-large. Det er så set, der det hele, det jeg skal bruge her. Det er en x-large, så det er så en skjorteagtigt. En kort af med skjort. En hvid polo. Orange her. Så man helst ikke mere hvidt og sådan noget, fordi jeg er ikke særlig god til at holde mit tøj rent. Jeg heller ikke, når jeg drikker. Det bliver beskidt i løbet af få timer. Så er der store pletter på en måde. Og det er en x-large. Så jeg skal have noget med noget farve på. Det er så en large, det skal også, den er lille, den her skal godt tage sådan noget fra der. Så tag den her fra. Og large, men den er sådan stor, det er lige så stor som en x-large. Altså, den kan jeg nærmest passe nu, det skal gøre vi så ikke. Gå lige i de her t-shirts. Så er du stadig på 116, vi har taget på hver måned i år nu. Og x-large. Så der er det tøj, det er det her, jeg skal gå med, hvis jeg engang taber mig 20-30 kilo. Når de her bliver for store der. Det er så en large. Men den er sådan lidt større i det, der må jeg godt tage den fra. Lad den tage fra. Det er også en large, men den er stor. Så den bliver i, den er bred, kan du se. Den er næsten, kan jeg nærmest passe noget, så. Det er også sådan en x-large-agtigt. Den kan jeg passe nu nærmest, men må lige tage mig 20 kilo. Nej, det er også noget med længden. Det er ikke bare, jeg kan have den på. Den skal jeg krybe sådan helt op, og den sidder. Min bagdel går helt op. Også sådan en x-large-agtigt. X-large, sådan en der. Og X-large står her, kæmpe XL. Og x-large, så det er det, jeg skal gå på.
Hvad, man vil stadigvæk gerne købe nogle sådan billige t-shirt også i X-Large. Man er bedre lige købe nogle t-shirt, du så ikke købe 10. Man købte nogle flere i 2X-Large. Så det er det her, jeg skal gå med. Det skal gå med det her, når jeg tager for en gang. Ikke alle sammen, men nogle af dem. Der er også lidt plads i tom her. Det er så en eller anden form for en skjorte. Så jeg kan også bare lægge den her ned nu til sådan en X-large. Der er så lidt plads om toppen også. Det er så noget large, vi lige må lægge fra. Lægger vi lige derop. Så har vi her lidt noget... Der er en X-large her, så den lægger vi ned til den anden der. Den lægger vi bare ned der nu. Så der er en kasse tøj her, der er klar. Så, altså vi kan også sortere det op, det jeg ikke kan passe. Det skal jeg så ned i bunden. Det er lidt snart. Så lad os putte den her lidt snart ned i bunden. Så er der large, det er det jeg skal bruge næste gang. Så, men lad os fortsætte. Men jeg vil lige tage en pause nu. Lige fortsætte med de to. Nej, så vil jeg lige putte det jeg ikke skal bruge, det X-large dernede, ikke? Nej, det er 3X-large, sådan noget slur, siger, og så hvad der her, det ved jeg ikke, det finder du af. Kigger lige de to igennem her, men jeg synes lige, at jeg tager lige en lille pause på noget strøm i kameraet.